Hej, mit navn er Anna-Katrine, og i denne video vil jeg præsentere gitterligning og forklare de vigtigste elementer ved hjælp af enkle spiseregler, som gør det lettere at forstå. Gitterligning den beskriver, hvordan lys bøjes og skaber et diffraktionsmønster, når det passer gennem et optisk gitter. Ja, gitterligning den ser sådan her ud, hvor det er d gange sin, parentes theta, som er lige med m gange lambda, hedder det. Ja, og de forskellige symboler, de betyder, at d det er afstanden mellem gitterlinjerne, og det kaldes gitterkonstanten. Det er en vigtig parameter, fordi den bestemmer, hvordan lyset det bliver diffrakteret. Så er der tallet der, som hedder theta, og det er diffraktionsvinklen, altså den vinkel, som lysstrålen den afbøjes med, når den passerer gennem gitteret. Så er der m, som er ordensnummeret, som skal være 0, 1, 2, 3 osv. Og det angiver, hvilken ordensdiffraktion vi ser. Når m det er 0, betyder det, at vi ser den centrale stråle uden nogen diffraktion. Så er der lambda, som er bølgelængden af lyset. Her er det den mængde, vi typisk forsøger at bestemme i eksperimenter med sådan optisk gitter. Okay, gitterkonstanten d er vigtig for diffraktionen. Jo mindre d er, jo større bliver diffraktionsvinklerne theta, og det betyder, at gitter med tættere linjer, altså en mindre d, det vil så give større vinkler, når lyset det bliver diffrakteret. Så er der så ordensnummeret, som er m, og det bestemmer, hvilke vinkler vi ser. Hvis vi øger m, så skifter vi til næste ordensnummer. Vil vi få en ny vinkel theta, og så er der så den første ordensdiffraktion m2, som vil give en større vinkel. Det er så vigtigt at forstå, at der er en øvre grænse for m. Når m den bliver for stor, så bliver sin theta større end 1, hvilket ikke er muligt, fordi sinusfunktionen kun kan have værdier mellem minus 1 og 1. Og derfor kan vi så ikke observere diffraktionen for meget høje ordner. Og forholdet mellem vinklen og bølgelængden, det er, at gitterligning fortæller os, at bølgelængden lambda og diffraktionsvinklen theta er relateret. Hvis vi kender vinklen theta for en givet ordensnummer m, så kan vi bruge ligningen til at beregne bølgelængden lyset. Det er så nyttigt, når vi arbejder med kilder, hvor bølgelængden for eksempel ikke er kendt, og så vil vi bestemme den ud fra de observerede vinkler, som vi kender. Og så forholdet mellem lambda og m, det er, når m er større, så kræver det også en længere bølgelængde lambda for at opnå en given diffraktionsvinkel. Det betyder, at lys med større bølgelængder, som for eksempel rødt lys, det vil have store diffraktionsvinkler sammenlignet med lys med kortere bølgelængder, som for eksempel blåt lys ved samme ordensnummer m. Okay, så det her det er så den del af videoen, hvor jeg vil præsentere journalen fra mit forsøg, som jeg lavede sammen med Josefine og Nur med et optisk gitter. Formålet med forsøget det var at bruge gitterligning i eksperimentelt til at bestemme bølgelængden af grønt laserlys, som det var, vi brugte. Så vil jeg så lige gennemgå fremgangsmåden og databehandlingen, som vi har lavet. Okay, så forsøget det blev udført ved hjælp af en laser, et optisk gitter og et målebånd. Derudover så satte vi en streg for at sikre os, at gitteret og laseren de stod samme sted gennem sådan hele forsøget. Først så fandt vi en gitter med 300 linjer per millimeter, og så satte vi laseren op, så den lyste vinkelret på væggen og placerede gitteret, sådan så at laserstrålen ramte gitteret vinkelret og derefter ramte væggen vinkelret. Herefter der målte vi så afstanden fra gitteret til væggen, som blev 128 cm, og den afstand den blev så holdt konstant under forsøget. Så målte vi derefter afstanden mellem de to pletter for hver ordensnummer. For eksempel for N1 målte vi afstanden 42 cm, som vi derefter delte med 2, for at få afstanden A, som blev 21 cm. Og det gentog vi så for N2, og N er lige med 3. Vi havde målt afstanden, der brugte vi så trigonometriske beregninger til at finde vinklen for hver ordensnummer, og så brugte vi så en vinkelberegning til at finde,
Okay, så det jeg vil sige var, at vi brugte den kendte formel for vinkelberegning i retvinklede trekanter. Ja, og så kunne vi så også have brugt Wordmans trekantsberegner, hvis det var. Så for at beregne bølgelængden af lyset, der anvendte vi så gitterligningen sinus. Theta er lig med n gange lambda divideret i d. Her er d gitterkonstanten, som i vores tilfælde var 3 nanometer, da gitteret har 300 linjer per millimeter. Ved at indsætte de målte værdier for 0 og n, for hver ordens nummer 1, 2, 3, fandt vi så bølgelængden af lyset. For N1 fandt vi bølgelængden på 540 nanometer, og for N2 fandt vi bølgelængden 543 nanometer, og for N3 fandt vi bølgelængden 535 nanometer. Teoretiske bølgelængde af det grønne laserlys, som vi brugte, den var 532 nanometer, og derfor beregnede vi den procentvise afvigelse for den værdi, der var tættest på det faktiske resultat, hvilket var 535 nanometer. Den procentvise afvigelse, den var så til den, der står her, som så var 0,56%. Det viser så, at vores måling, der var meget tæt på det faktiske resultat. Så ser jeg på fejlkilder i forsøget, så kan der være flere faktorer, som har påvirket vores resultater. For det første kan der være unøjagtigheder i vores målinger. Især når vi målte afstanden mellem pletterne, kunne det være ret usikkert, da det er ret svært at sådan få præcise målinger, især med Nej, det var sådan en lineal, vi brugte. Ja, og desuden så var stativet, som vi brugte til at holde laser og gitter, måske ikke helt vinkelret, og det kunne så have forårsaget småfejl i de målte vinkler, som så kunne have påvirket vores beregning af bølgelængden. Opsummeret så har vi brugt gitterligningen til at bestemme bølgelængden af grønt laserlys. Vores resultater de var tæt på den teoretiske bølgelængde på 532 nanometer, med en lille afvigelse på 0,56%. Og så har vi så overvejet de mulige fejlkilder i forsøget, som kunne have påvirket resultaterne.